det var også sjovere at lave billeder af vold. Altså, det er sådan en kobberfilm i virkeligheden, ikke? At der er mere spænding i det, at det er sjovere og mere. Jørgen Haugen Sørensen har fået som opgave at udsmykke retssal 60 i byretten i København. En stor tidligere politiretssal. Det er forarbejderne til den udsmykningsopgave, som vi nu her i arresten har lånt fra henholdsvis Bornholms Kunstmuseum og byretten i København. Der er sådan noget lidt desperat over det, men altså, hvordan det er jo en hel del sag. Det må, altså, en retssag er jo en sørgelig sag. Der er jo sket noget uhyggeligt. Et eller andet, der er sket noget, der er brugt det hele. Derfor ender man der. Det tænker man ikke på, men det er morder, og det er jo alt muligt, der sidder derinde, ikke? Altså, der, man behandler. Vi arbejder med loven. Det kan godt være, at den ikke er retfærdig. Men den er så retfærdig, vi kan gøre den, tror jeg. Vi udstiller Jørgen Haugen Sørensens forarbejder til den her udsmykning, fordi det ikke bare er en æstetisk udsmykningsopgave, men er blevet en udsmykning, som i den grad kommenterer på det rum, en retssal er. Og her på museet har vi jo også en retssal, og det er en del af udstillingsrummet, og så fortsætter den nede i arresten. Og den kommenterer lige præcis på det, der foregår her, og baggrunden for, at man ender i en retssal. Hvad det er for et drama, der er ude i samfundet, som man nogle gange bliver nødt til at tage ind i en retssal og fælde en dom over. Kigger på en ulykke, på en måde. Står og kigger på den retssag, på det kaos, der er. Når du laver sådan en opgave, så er det så vigtigt, at det skal. Så skal tingene også sige noget. Du kan ikke bare lave en depression. De ting, jeg laver, er jo sådan, det er ikke særlig venlige, vel? Det er altså en del voldsommere, ikke? Men samtidig er det ganske kønt, når du siger, at det er vigtigt at rigtig efter, og det er vildt og pænt, og der er så langt på hovedet. Så tror jeg, altså, så kan den glide ned, fordi jeg tror sgu egentlig ikke, at det er meget få, der kigger, ikke? Altså, det er det jo. Og derfor synes vi, det giver rigtig, rigtig fin mening, fordi det jo er store temaer, vi beskæftiger os med. Straf, ret, hævn, ondskab. Og der kan kunst nogle gange give en helt anden vej ind, end en tekst eller en kulturhistorisk genstand. Han skal også se, hvor svært det er. Han sidder der og det er meget svært at lave, altså at finde den vej, altså den rigtige vej, ikke? Så det sidder han lige med tyngden lidt af loven bagved, ikke? Det er jo ikke fordi, at jeg er på nogen side. Jeg er bare en betragter. Ikke?